Shut. Jeg burde snart klippes. Det kunne godt være, at jeg lige måske skulle bestille en tid lige nu, faktisk. Nej, det burde jeg ikke. Okay, jeg keder mig. Jeg tænker, jeg tager også blokken i hvert fald. Ah, slap af, det gør vi ikke igen. Så er det bare mod blok. Men jeg tænker lige, at jeg skal have nogle forsyninger først. Fuck, jeg kan bare komme tørt hen til blok. Okay, guldsmed. Er det en guldsmed? En eller anden form for smed. Er det ikke rimelig farligt, at vi er guldsmed, faktisk? Så jeg tænker noget, ikke? Altså, jeg er højrehånden, ikke? Så når det er, at jeg skal have min mobil ned i lommen, så tager jeg ned i højre lommen. Tager venstre hånd ned, så siger mobilen ned i venstre lomme. Blok, yeah. Er du klar på en leg? Basically. Jeg tænker på en ting, hvilket vi kan sige, det er... Vi siger, det er Toby. Så skal jeg give tre clues, tre ting, som måske vil få dig til at gætte det. Vi siger, dyr, sort og behåret. Og så skal du så tage et gæt, og hvis du gætter det, så skal jeg tage to shots. Hvis du har brug for en ledtråd mere, og så du gætter det, så skal jeg tage et shot. Hvis du har brug for en ledtråd mere, og så du gætter det, så sker der ingenting. Men hvis du stadig ikke kan gætte det der, så skal du tage et shot. Okay. Tøj bliver brugt på kroppen. For bæltet og ned bliver ikke set så tit udenfor. Underbukser. Nej. Næste clue, det er for knæet og ned. Strømper. Ja. Okay, ja. Ja, jeg er sikker på, den der lille del, den der dråbe. Ja, ja. Jeg ved ikke. Så hvis man har sådan en efterskulder. Så er det fint. Jeg har ikke spist i dag. Den her kerne udenpå, der plejer at blive brugt i desserten. Okay. Hvis man ikke gør noget ved den. Så er de lidt sur i det. Jeg siger jordbær. Jeg ved ikke. Hey Blok, du glemte det her. Jeg synes, jeg har ekstra nok i forhold til dig. Jeg havde også ekstra i min. Men har du to? Nej. Hvem er det, du gjorde? Vi filmer stadig. Tip for day, I let a lit, I had to do. I'm on for fifth, I'm a rich now. I bought a whip, I paint a paint, it drive itself. The fuck you think, yeah, I'm rich now. Hey little mama, yeah, you heard about me. I'm a blok, prøv at se, hvor meget der er. Hvad var det der? Okay, prøv, jeg har en ny leg, vi lige kan lave. Hvorfor siger du min idé? Du tager bare min idé. Okay, blok, kom med din leg. Ja. I kan se den, når det sker. Så hver gang at jeg siger venstre, og så du kigger til venstre, så skal du bare tage en eller tre slukker, guys. Men hvis du taber tre gange i streg, ikke at jeg skal gøre det i streg, hvor du får venstre, nej. Eller sådan noget. Men hvis du bare taber alt overall rundt ja. Tre gange i streg, så skal du tage shot. Men så kigger jeg opad. Kig på kameraet. Yes! Kig, tager jeg. Fuck! Jeg synes bare, du skal kigge op til Gud. Bare ærgerligt, fordi... Nej, du gør sådan der. Først må du sige der. Og så er det sådan. Bare ærgerligt, fordi jeg skal ødelægge den her. Men jeg ved da bare med at kigge til kameraet. Nej! Det er der, hvor du kigger til Dumbledore. Jeg ved ikke, hvorfor det er der, men det gjorde det. Han er Dumbledore. Kig på stenene. Kig opad. Faktisk mærker det ikke, fordi du kigger på kameraet. Jeg synes ikke, du skal være sjovt. Hvad for? Faktisk sjovt, fordi den her gang, så kan du far opad. Det er sjovt, fordi jeg ved, at du kigger til venstre. Hvor du har lyst? Ja. Til højre! Ja, fordi så skal jeg tjekke. Der var du ned med lort! Hvis du gik ned! Hvis du har corona, så vil du gerne gå den vej! Jeg har nok af den! Så derfor, så kan du kigge ind på væggen! Så skal du blot lige have dig her, så kig opad! What? Yeah. About a million options, so just talking to stop doing agreement.